Halløj, og velkommen til. Ja, der spiller vi simpelthen med de her nye skins. Eller, det her nye skin. Der er 10 styks, men jeg har købt den ene. Og det har jeg købt med kode kønne. Efter reklame. Men de er faktisk mega fede, de her skins. Det er sådan noget, hårstylen er lidt med. Men så er der 5 piger og 5 drenge, og så får man simpelthen et rap med. Og det, der så er med dem, det er, at man kan sætte raps på skinsene. Som sådan edit-style. Så alle de raps, du har. Du kan ikke følge alle raps, kun dem, man har selv. Dem kan man så sætte på trøjen. Altså, man kan designe rigtig meget. Hvilket er mega nice. Og så, altså, hvis skinnet, eller hvis rappet er reactive, så er det simpelthen også reactive på hende her, eller ham her, eller hvem du nu vælger. Jeg synes, det er mega fedt. Så har de lavet nogle styles. Jeg ved ikke, om jeg bruger dem alle sammen, men jeg lavede et par stykker. Jeg lavede den der. Så har jeg lavet den her. Den synes jeg også, der er meget fed. Så har jeg lavet den her. Fordi regnbue. Meget nice. Og en lilla en med noget disco. Ja, som jeg kan. Den her. Den ser mega grim ud nu. Men det går jeg lige skal lige. Den er reactive, det rap her. Så hvordan skal man skyder eller pickaxe eller sådan noget. Så hører det der lys mere og mere. Så den er også meget nice. Og så den her. Den passer kun, når det er den musik. Ellers er det der, det er vist blot, tror jeg. Men ja, den er meget fed alligevel. Så ja, det er meget nice. Jeg starter bare fra den anden af, så må jeg se, hvor meget af det når. Men ja, fed. Altså, hvis man er nogen, som meget godt kan lide skin, så burde man i hvert fald have en af dem her. Men der er ingen grund til at købe dem alle sammen. Det spiller penge. Men i hvert fald lige en, hvis man har mange raps i hvert fald. Det ville da være smart. Men ja, lad os bare komme i gang. Okay, vi lige går i gang. Nu er jeg altså lige lyst til lige at vise, hvordan det er, den er det der med reactive. Ja, det viser vi lige. Så hvis nu har en skar her. Jamen, man hører ikke, at han skar, man kan godt bare pickaxe. Så begynder den at lyse. Det er mega fedt. Så hvis man lige er i en fight, så bliver man faktisk mega nice. Man lyser sig ellers, så man er nemmere at se. Men altså, det er meget fedt. Jeg kan også lige se, om jeg kan finde en anden, der reactive. Bare lige for at se, hvordan det ser ud. Reactive rap, hvad kunne det være? Jeg kan ikke se på dem her, om de er reactive til dig. Det er lidt. Den her, den er reactive, ja. Den her også, tror jeg. Vi tager den her. Og så, yes, så går vi lige ud her. Det gør det lidt lang intro, men sådan er det, når man lige skal vise ting. Så, nu har min pickaxe så vender væk. Nå, men så skulle man, hvis man begynder at danse. Ja, så begynder at lyse og skifte farve og sådan ting. Og hvis jeg stopper med at danse, så tror jeg, så den bare helt normal igen. Og danse. Ja. Det er altså mega nice. Lige en sidste. Og biu, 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 biu. Altså, jeg synes, det er en genial idé til skinserie. Altså, det er mega fedt. Det gør også, at raps det er lidt mere useful, end man bare har dem på sin våben. Nu har jeg også det forkerte rap på, egentlig. Men ja, det er altså nice. I like it a lot. Men nu skal jeg ikke vise flere skins frem. Nu skal vi bare i gang med at spille. Du er en gamer. Han er cracket. Jeg er her bare. Hvor har jeg ikke? Nej! Åh, han er så low. Han er mega low. Ja. Nej! Fucking sniper! Jeg synes, det er nogle skud. Den går af, ja. Mats, det har du mere end mig. Oh, fuck. Fuck det. Det er de her sniper, der er deres potential for, at de ryger ud igen. Jeg gider ikke lort. Fuck. Nice. Fuck, kan jeg ikke. Giv mig en eller anden. Handling trigger. Nej, det er ikke dig. Ej, kom væk. Jeg er shotgun. Nå. Hvis jeg dør nu, ikke op, hvordan jeg kan få noget shotgun. Så er det, fordi du får samlet den her op tre gange, inden du begynder at race mig. Det er vi Gucci. Ej, en shotgun. Hehe. Hvad skal jeg gøre? Åh, er du vundet for mig? Vi har været nødt til at lægge et par gange, synes jeg. Nice. Ja. Okay, så du har vundet to. Jeg har vundet to gange. Nu vil jeg også have noget skjold. Åh, oh, nej. Ej, kom. Hvorfor var der flere? Ej. Det gør han ikke. Wreck. Good luck. Fucking ninja. Hvad fanden sker der? Han blev en flår, så han dræbte sig selv. What the fuck is going on? Holy shit! Åh, her. Hold da kæft, den start, mand. Det kan jeg vist kun blive et godt game nu. Ja.
Den ene er crack. Jeg har ikke det for tryk. Er knocked. Nice. Er ham, den bygger over mod mig? Nå, oh, jeg er nok en. Nice. Lang afstand. Han er oppe ved ham, makkeren der. Ja, jeg fik ham der. Han blot. Wait, what? Han, han bygger ikke bag sig. Ja, no, han er nok også ham der. De er han bærer sig der, du. Han er nok igen. Den anden er cracked. Svæver. Vi har det, som jeg bliver nok til det. Jeg svæver, men jeg er ikke lige der. Hun sniper op her. Ham det der, ham ikke? Jo. Nej, nu er det, vi mærker. Oh no. Scanner. Let's go. Var det på os? Yep. 130 for en. Nice. Ja, fed. Om det var Hvis der var en ned under os. Der er stadigvæk en derovre også. Ja. Ramte ham 114. Fed. Jamen, må man også med at begge en. Nice. Hun lavede launcher på mig. 130 for en. Han er hvid. Ja. Han er 130. Han er død. Nice. Det var din match, bro. Headshot ham, den anden headshot ham igen. Åh, oh, galt triple headshot. Er han død? Nej, han er død lige men han er kæmpe, han død. Rammer tre skud, alle tre headshots. Ja, det er ham der to gange også. Ja, galt, what? Holy shit. Ja. Det er hyggeligt for ham, det her. Det er hyggeligt også. Jeg fik ja. E2-stræk. Ej, han launcher op over mig, og holder bare i bund med jer. Jeg rammer tre skud, og alle tre skud, det er headshots. Det er fucking controller, mand. Okay, jeg ved ikke, om vi vinder det game der. Jeg har ingen idé. Jeg sagde jo, at det var et godt game efter så dårlig start. Holy shit. Oh my. Ja, solidt. Ja, det må man sige. Jeg kan lige skifte outfit her. Det er den her nu. Åh, oh, det var ikke den. Hov. Oh, wow. Ja, det var meningen. Det, sådan der. Pækker fight med en. Jeg jagter ham nu. You do you. Ah, han løber over til sin ven med sin shotgun. Han har 20 HP. Altså, så ved jeg godt, det var dumt gjort. Men, altså... Når man går ind pækker fight, så skal man ikke bare sådan stikke af fra den, som han gør. True, det kan man ikke. Der committer jeg, og jeg ved, at jeg ramte ham 4 gange. Han slår over til sin ven, der har fundet en shotgun. Det er selvfølgelig uheldigt. Hvor sidder de inde? Inden i det hus er der ingen, i hvert fald. Kom da. Jeg er ikke bange. Min smule. Og dig? Ja, min ate. Hun nok. Det var måske overkill. Nice. Men sådan er det jo. Nej. Det kunne have været dramatisk. Der må det have masset boks. Og jeg har hende med den krøllede hår. Nice. Hun med. Ned lige crack ham. Føler mig ikke, du har helt arbejdet for dig. Og han lige ved. Han har en big pump. Men har han ikke en makker så? Åh, jeg kunne føle shaket. Åh, hvor er den? Du kunne have den. Ja, det er ikke engang, men jeg tænker, at du heller vil have den. Åh, mange tak. Okay, wait. Værsgo. Men når kan du... Det der er en anden tak. Og hvis de begynder at skyde på os, så... Blue! Ej, han er hvid. Ja, nok. Ej, what the fuck, så bruger jeg lige hele mit magasin om én gang, og du skyder to gange. Fragget. Ja, jeg er sult. Okay, jeg gammel. Han er højst. Oh. Jeg vil sgu lige rykke en anden. Jamen, jeg vil sgu lige rykke en anden. Ah, fuck, fuck. Skulle der flere hold? Der er ikke noget skjold, hvis det er. Der er kommet nogle flere. Derovre. Bare prøv at ellers gå væk, hvis du kunne få dem til at fejle hinanden. Åh, oh, den fik han først fra. Jeg var gang i den igen. Det var det. Holy shit. Han var nok, der vil kravle hen til os. Eller sidder de bare inde her? Jeg tror, det er en makker, der sidder derinde. Det ved jeg ikke. Det kan være det. Cracked. Nej, det, oh, nej, det, nej, det var en... Fuck! Så er det en fucking en alien, jeg skyder. Ej, det er en loco. Fuck! Ej, hvad er det? Du kan lige tænke mig, at Ferrari ikke glæder os.
det der UFO-plads, eller noget, det er en tanktion. Ved du hvad? Det? Der er så mange bag dig. Det er en, jeg ikke får lov til. Believe. Nej, okay, jeg prøvede. Ja. Go. Man skal bare tro på sig selv. Tro på dig selv. Du skal gøre hvad der fanden er det her for noget? I vil have indspillet en film. Jones, det var det. Jeg måske. Jones. Nå. Ej, hvor sjov. The fuck? I'm cracked. Det jo. Jeg ramte mig med noget fint. Boom fight. Wait. Hallo, det er mit kill. Nok. Nice. Jeg ser. Det er ikke noget healing med, det er dumt. Han sidder der, ja. Crack blod. Jeg blev snipet med nogle andre. Nej, jeg var bare ramt, så jeg ikke meget liv. Nej. Hvorfor er det, der er fest? Uanset hvor fanden... Altså, hvad? Lad mig være. Oh. Nej. Holy shit, jeg er fancy nu. Du ligner bare hende der. I sgu dame. Ah, lidt. Det kunne ikke kun bruge, jeg tror. Altså, ellers ja, ikke. Ja, kun bruge noget style. Ja, ja. Nice. Der var jeg kommet til på det. Uha. Jeg har bandage. Nej, hold op. Jeg har ikke noget bygge med. 105 på den ene. Jeg har stadig heller ikke blivet skyde. Toggle. Nice. Fragget. Det er på mig, ja. Jens far, han derude. Det hedder nummer. Jens far? Ja. Jamen, så tager vi bare en bil lige efter og lige der væk, tænker jeg. Ja. Jeg kan lige blive targetet. Ej, den er busy, det er den der. Nå, det der target. Jeg tror, jeg mente gerne om det. Nå, den er også busy, den. Ja. Jamen, det er ikke den med target, det er en, der må i den fight. Ej, nu skal de på den anden side af os. Why are they shooting everywhere? Why do they all have scanner? Because they fucking dick force. Oh shit, han er jump. Oh shit. Gain en big shield! Ved du hvad, jeg sidder lige her og chiller lidt. Hun vidste ikke, jeg var der, så hun begyndte bare at boxe rundt om mig, og så var jeg tilfældigvis lige med i hendes boxe. Ja, der... Jamen altså, der er scanner op der. Hvorfor har alle scanner i det her spil? Kan de ikke bare lige lade dem være? Dan. Det er det, chapter 1 strats. Det var sådan, jeg vandt, jeg har et klip med, hvor jeg sidder og skyder en gang. Man skub det, ja. Fantastisk. Hvad fuck? Fuck? Ja, det kan det da. Hvorfor er nogen, der har lov til at få en UFO med nu? Med soloen, okay. Mission abort, bare gem dig. Nu skal jeg tage den RPG i dem. Er du sød at holde mund? Den larmer dig lidt meget, synes jeg. Jeg kan ikke gøre det mere. Nå, den larmer i helvede til mig. Jeg har lyst til bare at gå ud og sige fuck det, og så hoppe op og se, hvad der sker. Du ved, du er. Meget tækker den lækker. For hun tækker for 10. Det er lige meget. Bare spift, hvis du kan. Hey, bye bye. Ved du hvad? Det er min chance, det her. Det er den arme, der er en anden, der afleverer den til mig. Det. Ja. Ja, fordi den går heller ikke i stykker i kolde tid på 1 HP, så falder den bare lige stille ned. Jo. Åh! Ja. Bap. Han ligger stadig nok. Jeg tror han. Gør han. Men de fik den ene der, så er det ikke en... Det ikke... Jeg ved. Åh, der døde der et hold. Jeg tror, der er en, der nok det et eller andet sted. Ja,
det er træs, det der. Jeg er solo, jeg må gøre et eller andet. Ja, desperate times. Ja, ja. Men nokkede ham den anden? Ja, ja. Skal du have mig i zoom med den der? Nå, no, fuck godt, mand. What? Kæmpe klods. Woo! Ej, de skal slet ikke nerfes. De er faktisk... Nej, de er faktisk... Ja, det er sådan. Ej, de er færre spil mod. Det er... Yep. Ja. Det var lige han tog med. Det er desperate times. Victory lap. Ja, ja. Det er... Fuck, det er så hurtigt. Holy shit, mand. Ja, ja. Ja, ja. Fordi jeg bouncer så langt. Ja, ja, det er derfor, det er fucking åndssvagt. Ja. Den smadrer ja. Alt build, og så siger den bare farvel til dem, der bliver ramt. Ja, ja pure. Ah, okay. Ups, okay. Ah, det var misklik okay. Selvfølgelig. Det var misklik. Ja, vil du have den sidste måske? Eller holder ja. Du på den? Jeg skal starte på arbejde i morgen. En nok. Der er en nede et eller andet sted. Hoppe er nok. Men John Wick. Crack. Helvede! Kommer igen! Nice! Der er big shield derovre. Men hvis der ikke er andre, så kan vi bare score til slipstrong. Det kan vi så, kan vi? Jo. Ups. Jo, det er faktisk en god idé, at vi lige så lige så derovre. God. Jamen, det er sådan noget, der sker nogle gange, så... Så er det længere ned, man lige beregner. Hvad synes der er inde for egne pistoler? Lidt kan, hvad er det? Det er sådan en silence pistol. Jeg har fået den fra den her. Kan den, hvis man rammer folk, så tracker den. Men så den er ret useless, som man sammenligner med en banner, man har. Achieve a random item. Okay, jeg prøver helt. Fed. Jeg fik skudt 4 gange i træk, sidst jeg prøvede den. Ramte den begge to 60. Den ene er korrekt. Okay, hvordan er ikke død? En er rigtig low. Hvad er den ene? Han er kvægt. Han er meget ud. Så godt, jeg rammer alt. Nice. Tak, hvor han er død. En eller anden sniper. Hvad du er? Det er en storm sniper, er det ikke? Ja, det er det. Jo, så smider den anden. Hvor har de fået? Fuck, de har været heldige med den der. Hvor er han? Ham blandet han? Ja, det ved jeg heller ikke, hvor han kravler han. Scanner, let's go! Jeg har en big shield. Jeg tror, der er nogle andre. Ja, det tror jeg også, der er. Jeg prøver lige at løbe en lille smule væk. Ja, der er folk over med risky også. Ja. Han nok kampen, han er stor. Ja, jeg ligger. Fuck this! Jeg første ham. Der må han lade med at mobbe dig. Toxic UFO. Prøv at tænke at sidde sådan en. Ja, poha. Godt nakker. Det kunne ikke være mig. Nej, aldrig. Det er du alt for god til. Mhm. Og sådan en istap. Det lyder bare vinter. Ja. Ergo, lyder det af jul. Det er ret nok. Ja. Se, I burde bare droppe årstiden vinter, bare kalde. Ellers så kalde jul for vinter. Nej, hvad fanden det for noget? Vintersaften. Vintersaften? Det hedder det i Sims. Gør det? Hvad? Ja, det hedder ikke juleaften. Det hedder et eller andet. Nå, den ene. Der er nogen på begge sider. Der er også nogen bag os. Der er en side. Ja. Yeah. Kører lige videre om lidt. Kører lige. Lol. Kører. Kører i min ko. Hold kæft, når parkour, mand! Ui! What? Det er parkour. Parkour. Køkur. Yes, nemlig. Kom over med mig, ikke? Sniper ham der, at jeg går lige over og looter ham. Ja. Han splodede lige sig selv. Nej. Nakkede ham. Jeg sniper ham den anden. De der to der tilbage. Nå.
Jeg hygger som en ko. Lad os blive hånden ind. Han vil over sin RPG. Wait. What the fuck? Kæft, hvor pinligt, mand. Hvad skal vi ham den anden? Det ved jeg heller ikke. Han må døde for all damage. Han døde ikke, da jeg spleefede her. Jo, eller jeg ikke, han der ligger loot dernede. Tror jeg, det er hans. Ved du, hvor er den? Def. Dernede. Yes, super. Nej, han døde herinde. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det var. Har han brændt sig selv ihjel? Jeg ved ikke. Der er noget derinde, og så er det her om. Men der er bare ikke nogen. Fuck, det var nogle mærkelige games. Holy shit. Altså, jeg spleefede ham, men det døde han ikke af. Han hoppe. Jeg tror ikke, jeg fik et kill. Det var sgu ikke. Så han bare fandt ned selv. Holy shit. Det er... Fuck, det var mystisk. Ej, ja. Tre mærkelige wins. Holy shit. Det er da meget fint. Ja, det er... Nu må folk være lidt kaos. Ja, det er rigtig nok. Det er noget meget lækkert.